Så jeg må ikke få en eller noget. Det kommer an på, hvor mange der er. Der er kun en. Den her, der skal jeg have. Nej, det er mig, der skal have den. Jeg er ældst. Okay, men yngre og et hårdere liv. Nej. Jeg er storebror, derfor skal jeg have den her. Oh my god. Giv mig nu bare. Du har lige fået et. Det er min. Skal jeg virkelig udspille mine magiske kræfter på dig? Det er en magiske kræfter, du har ikke en skid magiske kræfter. Skal du se her? Jøsse fraset! Hvad sker der? Det er mine magiske kræfter. Værsgo. Ej, tak.